Og du starter med at komme til siddende på en pude eller en blok eller et eller andet, du sidder godt på. Og så lader du dine hænder hvile på dine knæ foran dig. Du kan samle dine fingre lidt sammen, så der er cirka en fingers afstand mellem hver finger. Mærk, hvordan du kan overgive kroppens vægt mod underlaget. Hvordan kroppen hviler mod det, du har valgt at sidde på. Læg mærke til, hvordan du kan lade hænderne synke lidt tungere ned mod lårene. Tillad at dit ansigt spænder af, særligt området omkring kæben. Kæben giver slip, læberne bliver bløde. Området omkring øjnene bliver mere afspændt. Så særligt når vi spænder af i kæben, får åndedrættet mere frihed og plads. Så spændinger omkring kæben kan være med til at løfte eller låse vejrtrækningen lidt. Så lige nu med den tunge krop og det bløde ansigt, prøv da bare at lægge mærke til din vejrtrækning. Indåndingen, der passerer ind gennem næseborene og ned igennem kroppen til bunden af lungerne. Og udåndingen, der flyder samme vej ud, forlader kroppen. Mærk, hvordan du med indåndingen kan åbne og fylde kroppen, særligt bæltet omkring den nederste del af dine ribben. Og udåndingen, der giver slip og gør kroppen lidt mindre. Lad den næste indånding række sig om til bagsiden af din ryg, af de bagerste og nederste ribben. Du kan næsten forestille dig, at du har gælder siddende på bagsiden af dine ribben, og at det er derfra, du optager ilten i kroppen. Så forestil dig, hvordan du læner dig ind i din bagerste og nederste ribben. Løft så op på dine fingerspidser på dome hands. Du kan forestille dig, at der ligger en usynlig ring rundt omkring dine fingerspidser, som du stemmer blødt ud mod med alle 10 fingre. Hver ring stemmer du ud imod. Og du breder dine albuer ud. Så du ud og roterer albuerne, der hjælper brystkassen til at blive bredere. Mærk, hvordan dine indåndinger fylder ribbenskassen, brystkassen hele vejen rundt, cirkulært rundt, radiant heart. Og se om du også kan bevare den fylde på dine udåndinger. Så ribbenene løfter op og ud af hoften, og hovedet løfter op og ud af ribbenskassen, brystkassen. Og herfra kan du så blinke dine øjne åbne og spacere hele vejen frem til alle 4. Skub din pude væk. Og land på alle 4 med dine hænder under dine skuldre. Så for at du breder dine albuer ud, så ydersdelen af albuen peger ud til begge sider. Mærk, hvordan din håndflade, selve håndfladen løfter op og væk fra gulvet, men omkredsen af hånden, helt ud til fingerspidserne, helt ned til bunden af hånden, har vægt ned i gulvet. Sug dine ankler op og væk fra jorden ved at presse indersiden af oversiden af foden i gulvet, og begynd at vugge frem og tilbage. Du trækker dine hofter bagud mod din hæle på udåndingen ved at stemme fødderne i gulvet og suge hælene ind. Og du trækker hjertet fremad ved at suge hænderne mod knæene, uden de flytter sig.
Så brug fødderne til at trække dine hofter bagud på en udånding. Brug hændernes sug mod knæene til at trække hjertet frem på en indånding. Mærk næste gang du sidder tilbage, at når du stemmer dine knæ ned og ud til begge sider, så rejser ballerne sig op, og du begynder at tænde for din ballemotor. Den er vi mega interesseret i, for den integrerer din underkrop med din overkrop. Mærk, hvordan du holder Radiant Heart, holder brystkassen væk fra gulvet, når du er fremme, selv når dit bryst er lige over din håndled. Så du bevarer fylden og tonus hele vejen rundt om Radiant Heart. Næste gang du sidder tilbage, sving venstre fod ud forbi yogamåtten og åbn højre ben op til Humble Cat. Sid hoften langt tilbage. Mærk, hvordan dine knæ trykker fremad og opad, som om der var nogen, der havde en stor hånd oven på begge knæ. Kom på Dome Hand højre. Læg venstre øre ned. Udånding, sid hoften langt tilbage. Indånding, tryk ned og frem i din venstre arm, så højre ribben løfter. Udånding, tryk knæene frem og op, så du sidder tilbage. Indånding, læg vægten ud i din venstre hånd, så højre ribben løfter. Udånding, sid tilbage. Indånding, skub ned og frem i din venstre hånd, så ribbenet løfter. Og udånding, sid tilbage. Indånding, kom hele vejen til midten. Og sug hoften bagud mod hælene. Skub knæene ned og ud til begge sider. Træk bryst og hjerte frem, så maven forlænger. Udånding. Sid tilbage, knæene ned og ud til begge sider, og sving højre underben ud til højre, mens du løfter venstre op. Humble Cat venstre. Kom på Dome Hand venstre. Brug dine fødder til at suge dine hofter bagud. Knæene trykker fremad for at suge hoften tilbage. Og stem så det venstre ribben højt op mod loftet. Slip kæben. Udånding. Tryk ned og frem i din højre hånd for at løfte det venstre ribben højt op mod himlen. Udånding, sid tilbage. Lad maven være lang, selv når du løfter ribbenet op. Udånding, sid tilbage. Kom så hele vejen ind til midten, alle fire. Ræk bryst og hjerte lige over dine hænder, omdrej tæerne og kom til Crouching Cat. Så selvom du er i Crouching Cat, løfter din håndflade sig op fra gulvet. Tryk din knæ frem og op mod maven. Udånding. Og på indånding stem forfoden i gulvet og skub bryst og hjerte frem. Ræk hovedet ud af kroppen. Super meget længde mellem hoved og hale. Udånding, sid tilbage. Knæene frem, hoften bagud. Indånding. Stem forfoden i gulvet og ræk længde ud gennem toppen af hovedet. Som om du havde et unicornhorn, du rakte frem og ud af panden. Og udånding, sid tilbage. Og herfra twist din kat til højre, knæene til højre, hælene til venstre. Ræk det venstre knæ næsten ind bag ved det højre, den højre læg. Og læg venstre øre ned. Dome Hand højre. Udånding, sug knæene frem og op mod loftet. Hoften ryger ned mod hælen. Og indånding, stem hjertet op. Udånding, kom dybt ned i din knæ. Knæene frem, hoften tilbage. Indånding, hjertet op. Sidste gang. Udånding, virkelig suge ned. Indånding, virkelig komme hele vejen til midten med løftet hjerte. Unicornhornet rækker frem. Halerne rækker tilbage, hvis du havde 2 haler. Og hold nu hjertet fyldt, mens du svinger og twister din kat til venstre. Halerne mod højre, knæene til venstre. Dome Hand venstre. Udånding, sug din knæ frem og op og træk hoften hele vejen ned mod jorden. Indånding, stem ned og frem i højre hånd. Og løft venstre ribben op. Udånding, hele vejen ned. Indånding, løft op igennem din venstre ribben. Udånding, kom dybt ned i dine rødder, i dine fødder. Indånding, stem dig op igennem venstre ribben. Og kom nu hele vejen ind til midten. Gå dine fødder ud i yogamåttens bredde.
Og gå dine hænder dome og spring tilbage til din knæ. Og land dine hænder hele vejen op på knæene til horseshoe hands. Vægten rækker du ind igennem indersiden af din forfod. Armene strækker. Bred dine albuer ud. Og ind gennem næseborene. Og ud og twist skuldrene over til højre eller til venstre. Indånding, kom til midten. Udånding modsat. Indånding til midten. Udånding første side. Stem knæene frem og op i dine hænder. Tryk knæene op i hænderne, så maven bliver super lang. Indånding til midten. Udånding anden side. Kom så hele vejen ind og stå i earth pose. Godt, så fødderne i hoftebreddes afstand. Hænderne bag baghovedet. Ecstasy arms. Løft dit hage væk fra dit brystben, så du rækker hovedet tilbage i hænderne. Og hænderne frem i hovedet. Buff. Albuerne søger fremad, uden at halsen bliver kort. Udånding, knæene frem, hoften sidder tilbage. Indånding, stem ned i forfødderne og ræk albuerne op, så maven forlænger. Udånding, knæene frem, dybt tilbage i dine hofter, bred dine baller ud. Og indånding, tryk forfødderne ned, albuerne op. Udånding, knæene frem, hoften bagud. Indånding, forfoden ned, albuen op. Og lad os så hoppe op og over til højre udånding. Kom dybt tilbage og hop op og over til højre side. Udånding til midten. Indånding op og over til højre. Løft den venstre ribbensside op. Udånding, kom til midten. Op og over til højre. Slip din højre hånd og placer den på ydersiden af venstre lår. Og lav nu små pulseringer. Stem ned igennem dine store tæer. Stem ned igennem dine forfødder. Og virkelig pulser og åbn dine gælder til venstre. Hagen rækker væk fra brystbenet. Indånding, kom til midten. Udånding, land dybt ned. Hop op og over til venstre. Og udånding, kom til midten. Hop op og over til venstre. Tryk hovedet i hænderne, hænderne i hovedet. Og udånding, kom til midten. Hop op og over til venstre, og slip nu venstre hånd og sæt den på ydersiden af højre lår. Og lav små pulseringer, hvor du fra et lidt mere uanstrengt, undersøgende sted med en sluppet kæbe mærker, hvad det her stræk vil dig i din højre side, ved din højre gælde. Hvordan du kan skabe plads mellem ribbenene. Kom så hele vejen til midten. Og land, earth pose, globe hands, horizon eyes. Lad åndedrættet blæse forbi, så lad du finde dine globe hands. 2 domes bliver til globe. Bred dine albuer frem og væk fra din ribben. Mere brede albuer. Så albuerne hjælper dig med at holde bagsiden super fyldt, så du kan læne dig ind i din ryg. Som om du havde en faldskærm, du kunne sende bagud. Læg så vægten over i din højre fod, og lav venstre til en deep drag fod, som skubber og trækker. Skubber og trækker. Og træk så den power op til square leg. Super aktiv ankel. Må jeg se, at din ankel løfter sig. Løft din tæer, uden at de stritter. Åbn så benet ud til din venstre side. Dome hands på begge knæ. Dome, dome. Du kan, hvis du har det i dig, lægge hænderne ud på ydersiden af begge knæ og stemme knæene lidt ud i hænderne og hænderne ind mod ydersiden af knæene, så maven forlænger. Lad din venstre fod være mega fiesta. Tæerne kigger op mod himlen, knæene rækker ind mod midten, og herfra kom hele vejen ind til cross-legged standing pose.
Globe hands. Lad tæerne pege ned mod gulvet. Skub knæene frem og sid langt tilbage. Ræk dine arme frem, og virkelig ræk armene frem og frem, mens dine påfuglehaler haler vejrer fra side til side. Sæt begge hænder ned over din læg og rul den fremad som en rullesteg. Du ruller og folder fremad. Så du ruller din lægmuskel fremad. Læg mærke til, at det kan skabe en lille smule mere plads til, at du kan komme dybere ind i din venstre balle. Slip din kæbe. Kom hele vejen op til Globe Hands Earth Pose. Land fødderne i gulvet. Hold din fylde omkring Radiant Heart. Klar til den modsatte side, vægten i venstre. Dig, drag og dig, drag din højre fod, så du mærker, at du skubber og trækker foden. Og først der, når du har det fulde træk og tonus på bagsiden, løfter du og flexer din ankel super meget. Så square leg, bare knæet frem. Først bare knæet frem, square leg. Og derefter open leg, knæet ud til siden. Dome, dome på begge knæ. Åbn kæben, åbn halsen, åbn maven og fiesta for din højre fod. Lad tæerne pege mod himlen. Sæt hænderne på ydersiden af dine knæ og tryk ind mod knæene og knæene ud i hænderne. Og læg mærke til, at du kan bøje lidt mere i dit standben. Du kan komme lidt dybere tilbage i dine baller. Virkelig fodre og ton dine baller ved at hugge din højre hæl mod din højre balle. Yes! Og herfra kom så hele vejen ind til cross-legged standing pose. Dome hands, globe hands. Sid dybere. Lad tæerne pege mod gulvet. Skub armene frem. Og sving måske lidt fra den ene side til den anden. Fra den ene side og til den anden. Yes, du får det her fra profil. Lidt ligesom om, at du lovrer den der vej. Og så kan du sætte hænderne hen over dit skinneben og rulle din steg, rulle din lægmuskel fremad, som måske giver dig lidt mere plads i din lyske. Sid tilbage i lysken. Sid tilbage i den højre balle og lyske. Og kom så hele vejen op. Og sæt benet ned. Gå benet ud og ud til begge sider af din yogamatte. Skub armene frem og sid hoften tilbage. Placer hænderne dome i gulvet. Og bøj dine knæ så meget fremad og opad, at dine haler er på højde med dine skuldre. Du er på dome hands. Du suger dine hænder mod tæerne, så maven og hjertet kan blive længere. Du skubber din forfod ned i gulvet og lader hælene løfte sig af begejstring. Bare lige 1 centimeter eller 2. Træk virkelig vejret ind til din bagside, som om du kunne ånde gennem dine gælder, som om du kunne optage ilt igennem siderne af dine ribben. Dome til spring. Gå eller hop dine fødder tilbage til crouching cat. Og pulser din crouching cat. Så på udåndingen sid tilbage. Og på indåndingen ræk bryst og hjerte frem. Send hælene ned mod jorden. Unicornhornet rækker fremad. Udånding sid tilbage. Indånding bryst og hjerte frem. Udånding sid tilbage. Og swag. Sving så din knæ fra side til side. Mens du har spring hands i gulvet. Og næste gang du svinger knæene til venstre, hælene til højre, så sætter du din højre hofte i gulvet langt væk fra hænderne.
Og lander hele vejen ned i jorden. Venstre hånd bliver til en dome hand. Skub begge knæ op mod hjertet. Tryk din højre lille tå i gulvet og lad højre hæl løfte sig. Læg øret ned mod højre overarm. Så på udånding knæene skubber opad op mod hjertet. Og på indånding stem ned og frem i den højre hånd, så du virkelig åbner ind i din ribben. Du kommer nu hele vejen ind til midten, ind til crouching cat. Og her fra crouching cat svinger du nu til venstre, højre, knæene til højre. Sæt din venstre hofte langt væk fra hænderne. Og land hele vejen ned på din venstre hofte. Venstre lille tå i gulvet. Højre hånd dome. Skub din knæ op mod hjertet, som om nogen havde plantet en hegnspæl lige foran dit venstre knæ. Tryk knæet op mod den hegnspæl, så du får trukket bunden af din mave lidt længere, ved at knæet skubber opad. Ballerne har en opdrift på bagsiden af kroppen. Venstre øre rækker ned, og du stemmer ned og frem igennem din venstre hånd, så du åbner hele højre ribbensside op. Op, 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 op. Og så kan du herfra lægge benene på hinanden og række den venstre arm mod højre yogamåtte hjørne. Kom ned på siden og kom om på ryggen. Med V-vektor arme, så dine arme rækker ud som et V. Du har seat hands, håndfladene peger mod hinanden, hagen løfter op fra brystbenet. Lad dine fødder lave dig drag, så du på din drag action suger din hale mod dine baller, så lænden løfter. Pres spidsen af ørerne, din alfeørespids ned i gulvet, så hagen løfter. Og lad så dine underben løfte sig op, så de flugter med gulvet. Skub din knæ lidt væk fra hjertet. Tryk dit hoved i gulvet, så hjertet måske nærmest kan løfte op fra jorden. Måske. Og lad så benene række ud til venstre og armene ud til højre. Og prøv at se, om du virkelig kan nå noget igennem dine arme. Der er virkelig noget her, du virkelig gerne vil nå. 2 lækre kopper kaffe. Eller en kringle. Og et stykke vin og brød. Og kom så hele vejen til midten. Og modsatte side rækker du virkelig ud efter det andet, du gerne vil have på den anden side. En Nutella lavkage. Og en Københavner Birkes. Sug dine knæ op, hælene mod ballerne. Første side. Skub dine fødder væk fra dig selv. Som om at dine fødder skubber ind i en usynlig mur. Ræk længde ud gennem dine arme. Som om at dine arme rækker ud fra bagsiden af hjertet. Maven forlænger. Indånding til midten. Udånding den anden side. Tryk baghovedet i gulvet. Og læg mærke til, at mens du skubber fødderne væk og rækker armene frem, behøves du ikke at spænde og lukke i kæben. Du kan være fri og åben. Du vil i princippet kunne synge en lille sang herfra. Eller måske en arie, fordi der bare er frit og plads igennem hele kroppen. Indånding, kom til midten. Udånding, send fødderne i jorden. Den ene hånd på maven og den anden på brystet. Hælene ud, knæene ind. Og ligesom da du startede, så overgiv nu kroppens fulde vægt mod jorden. Lad ansigtet blive helt blødt. Læg mærke til, hvordan åndedrættet måske har lidt mindre modstand og føles lidt tydeligere i kroppen nu, end da du startede for en halv time siden.
Læg mærke til, hvordan du har indtaget din krop med større tydelighed. Og tag nu den følelse med dig ud i resten af din dag, så du lander i de situationer, du skal møde med en større integritet, hvor du er en helhed, der består af hele din krop og hele din bevidsthed. Nu kan du strække kroppen lidt igennem. Du kan i dit eget tempo trille ud på den ene side. Og kom hele vejen op til siderne. Tusind tak, fordi du kiggede forbi.